min gamle chef, Johan Peter Paludan fra Instituttet for Fremtidsforskning, han sagde, at i gamle dage, der gik folk rundt og råbte 1. maj, 1. maj, og i dag, der går alle rundt og råber maj først, maj først. Og det er jo faktisk, kan man sige, en generation, der er på vej ud, fordi dem, der kommer ind nu, som er, kan man sige, både på min egen alder, det er sådan set egentlig alle mennesker, men den tilstand, der er i samfundet, det er, at vi ved godt, at vi måske er individer, og at vi ikke har brug for hinanden, at vi egentlig godt kan klare os uden andre mennesker, så er det jo ikke det samme som, at vi ikke rigtig gerne vil have, at der er nogen, der har brug for mig. De omsorgsfulde fællesskaber, de tordner frem alle steder, og de vil helt klart også blive skubbet på i forhold til finanskrisen, fordi når vi først har fået velfærd, så går vi jo ikke tilbage til fattigdom. Altså så indretter vi os på nogle andre præmisser. Man skifter ikke sit store fladskærmsfarve-tv ud med et sort-hvidt tv. Altså så har man måske bare halveret antallet af fjernsyn. Ligesom at hvis man har vendet sig til at spise god mad, jamen så skifter man ikke den lækre bøf ud med en ulækker bøf. Altså så må man hellere spise den halve lækre bøf. Så det, at folk har meget fokus på, hvad er kvalitet i mit liv, hvad er bedre for mig, og så at man oplever en stor glæde ved faktisk at kunne dele med andre mennesker. En kommune vil for eksempel ikke i fremtiden blive opfattet som en bygning, hvor man får borgerservice, som vi siger i dag. Ikke? Kommunen det er et sted, hvor jeg kører hen. Vi vil opfatte en kommune som et omsorgsfuldt fællesskab, som vi har valgt at bosætte os i, og hvor vi selvfølgelig skal bidrage med mere, end vi får. Og det er rigtig vigtigt, når man kommunikerer til folk i dag, at man kommunikerer til dem som bidragsyder til omsorgsfulde fællesskaber, og ikke som egoistiske mig-individer, der er mere optaget af, hvordan kan jeg brande mig selv med at gøre de her ting. Fordi vi er sociale væsener, og vi vil utrolig gerne give. Og hvis man kan understøtte den trend, så er man altså også med til at gøre vores verden til et bedre sted at være.